Hej Blokken! Hej Blokken! Jamen hej! Hej Blokken! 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 Hej allesammen! Hej Blokken! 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 Hej! Nu er vi kommet til Amsterdam. Vi kom ud af flyet, og det var faktisk rigtig koldt. Men nu er vi på vej til bagagen, og så skal vi have en bus hen til hotellet, hørte jeg. Skal vi? Yes! Det tror jeg. Det skal vi. Så ja! Hej Blokken! Det er første nat i Amsterdam, og vi skal til at gå i seng nu. Vi er rigtig trætte. Vi har hygget os rigtig meget. Det er en dejlig by. Dejlige, søde mennesker. Hvilket indtryk har du så af Amsterdam, Malika? Jeg synes, det er dejligt. Og dejligt. Dejligt land. Me too. Ej, hvor er jeg kæm. Malika! I morgen, så skal vi lave et rundvisning. Rundvisning? Ja, vi skal lave en rundvisning i Amsterdam. Og så skal vi også på kanalrundfart. Og senere hen om aftenen skal vi til Red Light District. Jeg ligner en fucking dreng. Hej! Nu står vi på en eller anden togstation. Yes. Og vi venter på at komme ind, så vi kan tage metroen eller toget, eller jeg ved ikke hvad, ind til byen. Og der skal vi lave vores rundvisning. Så ja! Ja. Det glæder vi os til, og det skal nok blive hyggeligt. Nu skal vi... Stay tuned! Og så skal vi have Red Light District senere. Det var rigtig hyggeligt på kanalrundfart. Rigtig sjovt. Vi er bare rigtig trætte nu. Ja, godnat. Nej, jeg skal sige hurtigt sige noget. Så bagefter, så skal vi i byen. Yeah! Smukke Amsterdam. Og det der smukke mig. Det er det kongelige palads faktisk. Maybe let them dreams my let me know all the stars are gone.
om morgenen nu, og vi er lige kommet hjem fra byen. Du savlede på mig. Malika har lige bidt mig i armen og savlet på mig. Godnat nu. Good night. Malika er stadig træt, men jeg kan ikke sove mere. Jeg er faktisk ikke så træt, som jeg troede, jeg ville være. Så vi skal snart op. Hej blokken. Hej. Nu går vi midt på, jeg tror, det er deres strøg, det her. Der er rigtig mange mennesker. Hvor fucking fuck. Nu skal vi gå lidt rundt. Folk kigger rigtig meget på os lige nu. Vi skal bare gå lidt rundt, fordi vi skal vende på de andre, og... Så skal vi ind og spise. Fuck, Malika, du ser død. Ej, jeg glæder mig så meget. Så ja, vores sidste dag. Det er faktisk virkelig nederen, jeg græder. Ej, nu har jeg ondt i armen. Jeg magter ikke holde med. Hej bloggen. Bare lad som om du godt kan lide det. Vi er på restaurant nu. Og jeg synes, vi har brækket mig. Du skal smile, så de ikke ved det, at vi sviger det. Det her mad er lidt klammeste. Jeg kan ikke lide det her mad. Jeg tror, jeg får hundemad ærligt. Vi ser det. Vi skal lige se det. Så det er rigtig dårligt. Det er rigtig dårligt. Vi kommer aldrig her igen. Aldrig. Det her er et rigtig dårligt restaurant. Tjenerne er så sure. Altså, nej, har I set seriøst mit hundemad? Jeg tror, de har givet mig hundemad. Jeg laver ikke sjov. Det smager ikke engang af kylling. Og det var koldt, når jeg fik det. Jeg vil brække mig. Jeg har fået i maven. Jeg skal anmelde dem på TripAdvisor. Vi er i lufthavn lige nu på toiletterne. Vi skal til Danmark. Vi skal til Danmark, så det her bliver vores sidste vlog i Amsterdam nu. Mm. Men vi vil lige også vlogge fra flyveren. Så see you later, alligator. In the wild crocodile. To gæster, to faktisk. Hej, blokken! Hej! Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Nej, det kan jeg ikke sige. Nej! Hej! Kom nu, rundvisning! Ej, piger! Det er så fucking klam. Hvorfor er det ikke på den anden side? Ja, det er så klam! Der spørger jeg ikke. Jeg kan ikke sove her. Kan jeg godt sove i den der? Wow! Ej, piger! Hallo? Ja, jeg gider ikke at være her mere. Hallo, ikke sig noget. Spøgelser.